har vi tænkt på nogle ting. Tænkt på os selv og hvordan det kan være. Unge på min alder, børn som dig og mig. Vi vender vores kind til, nej vi skal tage ved lære. I klassen, i skolegården, vi har set det før. Men hvorfor er der ingen der griber ind, ingen der tør? Er det ikke værd at gå på mobbernes side, end at hjælpe sin ven og gøre ham fri for mobberiet?